I am Roberto from Palermo, and I want to invite you to Sicily because we are in Cefalù with our friend that is taking this video. And I want to say all of you to come to Sicily because here you can eat the wonderful fish, the wonderful pizza, the wonderful ice cream, and you can visit all the best beaches there are in Sicily. Just Cefalù er en romantisk by. Det er et sted, hvor man kan komme med sin familie. Det er også et sted, hvor man kan komme på bryllupsrejse. Meget populært for bryllupsrejsen. Det er også et sted, hvor der ikke bare er udlandske turister. Det er også her, hvor italienerne selv tager på ferie med deres familie. I Cefalù skal man helt sikkert gå en tur rundt i den gamle bydel her. Og hvis man har mulighed for det, så skal man tage noget af det lokale trafik, der går op til bjergene, der ligger omkring byen her, oppe i Medoni-bjergene, og se nogle af de her gamle middelalderbyer, som findes her. Jeg holder utrolig meget af at være sammen med de lokale mennesker, som bor her. For der findes så mange turiststeder i verden, hvor man kun ser turister, og omkring sig her, der ser man et lokalt liv. Og man kan faktisk lære utrolig meget at kende om italienerne, om sicilianerne, og lave nogle af de ting, som de også laver. Ja, i Cefalù, der er det jo fisk. Det er en fiskerby, og det, som de laver bedst hernede, det er fiske carpaccio. Og så har de også de her sværfiskeruller, som er meget populært hernede. Stranden, det er en rolig strand. Ofte så har vi en sirocco-vind her, så det er ikke så meget vinter dernede, og der er ikke så store bølger. Så det er et sted, hvor man kan tage familien med, og små børn kan være på stranden.